Hej alle sammen, og velkommen tilbage til min vlogs herovre fra det britiske. Det er blevet tid til, at vi skal ud af døren. Jeg har lige været inde og spist noget morgenmad. Jeg startede sådan relativt sent i dag. Jeg har lige været ude og kigge lidt på nogle ting. Men det vi skal nu, det er, at vi skal lige kæle lidt med Buller her. Så skal vi lige, skal han have noget mad i munden? Nej, han har fået tidligere plan. Så skal vi have fundet New Holland, fordi vi skal simpelthen ud og... Nå ja, New Holland den holder jo stadigvæk her. Og jeg har været ved at tjekke, og jeg kan simpelthen ikke få sat, hvad hedder det, jeg kan ikke få, jeg kan godt få den tømt, men jeg kan ikke få det skiftet ud, sådan at jeg kan få, hvad hedder det, majs sæd i. Så derfor så kan jeg ikke komme til at tage majs, så derfor må vi lige finde ud af, hvad vi så lige gør der. Men i hvert fald, jeg skal i hvert fald lige have New Holland, fordi at jeg skal nemlig til at over på grisefarmen, fordi der skal vi til at i gang med et nyt projekt. Fordi at der er jo de her græsmarker rundt om grisefarmen, og der tænker jeg umiddelbart, at den ene af dem, jeg tænker faktisk, at dem begge to lige skal klippes. Så nu kan vi lige ned og kigge på, hvordan de egentlig lige ser ud, og så må vi lige se, fordi jeg går ud fra, at der er en af laderne dernede på hovedgården, der er ubrugt, og jeg går lidt ud fra, at det faktisk er sådan en... et sted, hvor man kunne have de her ting, altså hvor man kan lave ensilage og sådan noget, fordi så tænkte jeg, det var det, vi skulle tage i gang med. Nu skal vi se, fordi det her, det ligner også en græsmark, men den ser ikke ud, som om den er særlig meget vokset, så det er nok ikke lige der, vi skal klippe græsset, hvor pokker er marken, så vi hopper over hegnet. Her var den der, ja, der. Det her, det er så den første af græsmarkerne, det er den, jeg tænker, vi starter med at klippe, og så må vi sådan lige se, hvordan og hvorledes det hele kommer til at gå. Så skal vi lige se, kan jeg hoppe igennem hækken for at komme over til den anden? Ja, det tror jeg lige, vi prøver at gå igennem hækken her. Ja, nej, det var så ikke lige der. Og det var da så også en fin mark. Nå, her var det. Og det her, det er så den anden græsmark. Den regner jeg selvfølgelig om, at vi skal klippe i dag, men nu må vi se, hvordan tingene kommer til lige at forløbe. Fordi vi skal selvfølgelig bruge noget, vi kan klippe med, og grunden til, at jeg lige kørte ned for at kigge på markerne, det var fordi, jeg tænkte lige, vi skulle vurdere, hvad og hvordan og hvorledes vi lige gør det bedst. Grisene, de har det jo da fint. Dem fik vi jo kigget til sidste gang. Og de har sådan ligesom alt det, de skal bruge. Og de har heller ikke svinet så meget, så det er sådan set også fint nok. Men ja, tilbage i New Holland. Fordi at, så kan vi lige ned til shoppen. Og jeg har ringet og bestilt, det jeg skulle bruge. Så det behøver jeg sådan set egentlig rigtig at gøre det helt meget ved. Jeg skal bare lige ned og sige, eller lige ned og hente der. Så går jeg lige bare lige hurtigt ind og banker på. Og så siger, at jeg har taget det. Men det kommer ikke til at være den helt store proces. For jeg tror også, ejeren, han sagde også, at det var sekretæren, der var der, og hun var ikke rigtig på kamera, så jeg går bare lige ind og banker på, så siger jeg, at jeg har taget tingene. Og grunden til, at jeg lige gør det, det er, fordi vi har haft nogle episoder her i Greenwich-området med folk, der mister deres maskiner, folk, der tager deres traktor, eller mister deres traktor, fordi folk har taget dem, og den slags ting. Så det er yderst, yderst uheldigt, så derfor så er det en god skik lige at gå ind og så sige, når jeg rent faktisk har været at tage tingene, at det er mig, der har taget dem, og det er mig, der har bestilt dem. De stiller dog det hele som meget uheldigt, så jeg har meget lidt plads at gøre med her, kan I godt se, men det, jeg tror, det går. Og så bakker vi lige lidt ind i garagen der, og så ser vi, om vi ikke lige kan få monteret den her på. Det ville jo sådan set egentlig være nemmere, hvis de vendte den omvendt, sådan så vi kunne bare lige køre lige direkte hen til den, og så bakke rundt og tage vognen, men det gør de så åbenbart ikke, men det må de jo så. Det må de jo så om, men ja, jeg vælger det her setup, som jeg har set mange gøre, altså en græsmaskine foran, og så en opsamlervogn bagved, så må vi se, om det dur. Men ja, jeg hopper lige ind og snakker med sekretæren, og lige siger, at jeg har taget tingene. Ja, det var så det, så fik vi klaret det, og det var bare helt fjong, og hun gav lige en hurtig kop kaffe og sådan noget, så det var sådan set egentlig fint nok, så kan jeg køre på det. Eller nej, ikke kaffe. Jeg drikker jo forresten ikke kaffe, men hun gav lige en hurtig kop te, så det var sådan set egentlig, det var sådan set egentlig i både dele. Selvom jeg havde lige drukket en kop te hjemmefra, men te skal man aldrig sige nej til, så det er fint. Så er vi lige så stille ved at være hjemme på grisefarmen, men jeg kommer så lige forbi det her, fordi alternativet, det er jo faktisk, at det kan ende med, at jeg skal til og at jeg måske skulle kigge efter en ny mark. Eventuelt lukke penge til en ny mark, og så hvis det var sådan, der var nogle afgrøder, jeg kunne bruge. Og det var der sådan set her, og det er faktisk vores gode ven, dyrlægen Sophie, der ejer den her mark åbenbart. Jeg vidste ikke, hun havde landbrug, men det har hun jo så åbenbart. Så jeg skal lige holde øje med, når det er høsteklar, om hun kan lige sådan give mig en god handel på det, fordi så kunne det godt ske. Det ville være godt. Nå, undskyld, det var ikke min vilje, at jeg ville holde i vejen. Jeg skal nok flytte mig lige om lidt.
Men jeg er sådan så, at Sophie, hun måske kunne give mig et godt tilbud. Måske jeg kunne komme og høste for hende, og så kunne jeg få en, så kunne jeg få lov til at få overskuddet, eller den det overskydende majs. Det ville sådan set egentlig være fint nok. Så er jeg ligesom stille kommet ned til gården, og vi skal sådan set lige ind og slå, slå noget græs herinde. Og så kommer det til at foregå på den måde, at det første stykke tid, der laver jeg en timelapse, og så bliver jeg ved med det, indtil jeg skal op og, hvad hedder det, have tømt ryggen, skulle jeg lige så sige, have tømt vognen op i, op i min lade derop, og så, så tager vi det ellers bare derfra. Og skal jeg måske lige dreje lidt, lidt skarpere der, i hvert fald sådan, så vi ikke ødelægger den nye vogn, at det går da godt det her. Nå. Jamen, så fik jeg også et kamera kiks på, fordi det burde måske egentlig være blevet, det burde måske være egentlig blevet, være blevet kottet fra, men, men jeg tænkte, at nu, ja, jeg tænkte, de skulle have lov til at se også lidt, at det går lidt galt en gang imellem, og så lukker vi sådan set ind i lige lågen, fordi at jeg regner med, at jeg lige tager, jeg kører forager først, eller hvad man nu kalder det, det hedder i hvert fald forager, når man, når man høster, men jeg ved ikke, om det er det her, om det også gør det her, sådan så jeg lige tager en, en rundtur rundt, og, og når jeg så har det gjort det, så går vi så i gang med at, at køre lidt mere op og ned, tænker jeg. Sådan så jeg, får, så jeg går ikke ud fra, at jeg kan få samlet alt græsset op, fordi så kommer jeg til at bruge for meget diesel på det. Men, men i hvert fald så meget som overhovedet muligt regner jeg med at få samlet op. Fordi hvis, det, hvis det, alt går efter planen, og så det bliver til ensilage, jamen så kommer det til at, at give rigtig godt, tror jeg. Så ja, jeg begynder lige så stille at, at køre rundt, og I får lov til at være med på lidt af turen, inden vi så ligesom skal til at have sat dronen op. Min trofaste drone, som faktisk har været til eftersyn her for nylig, så det er jo sådan set egentlig det er jo sådan set ikke så dårligt. Og når jeg for øvrigt, det glemte jeg lige at sige, men jeg havde ikke helt penge nok til at kunne købe det hele, så jeg var faktisk nødt til lige at låne 10.000, mener jeg faktisk. Jeg mener, det var 10.000, jeg lige lånte. Så der er lidt underskud på kontoen lige nu, men jeg tænker, at når det her først kommer i gang, så med det her entalage her, så skal det nok blive, så skal det nok blive rigtig godt. Men, men ja, jeg fortsætter med at slå græsset, og så sender jeg ellers lige, lige dronen op, så kan I jo kigge med på den måde. Så er vognen stort set fuldt, den er fuldt, og så kører vi ellers tilbage til, så skal vi til over på, på hovedgården igen, hvor det vi skal til at, og forhåbentlig have læst den i den her, den her lade, som jeg stadigvæk går ud fra i hvert fald er en, jeg skal lige åbne lågen, som stadig går ud fra er sådan et sted, hvor vi kan lægge ensilage ind, så det er jo sådan set egentlig fint nok, sådan der, og så vender jeg ellers snuden over på, over til laden, men altså det får I ikke lov til at se det hele af, nu for nu skal vi bare lige ud herfra, så slukker jeg lige, kameraet, vi tager den store bue den her gang, sådan, så vi kan risikere at hænge fast i noget, det kunne godt lige passe, vi kom til det jo. Så ud af lågen, og så skal vi ellers over på, på gården, og der ses vi ellers bare over lige om lidt. Så er vi kommet herover, og jeg er klar til at bakke ind i, ind i laden, jeg skal bare lige have åbnet lågen. Det kunne egentlig godt være, det var en god idé lige at få åbnet porten ind til, ind til laden. Og så bakker vi herind, og så, ja. Altså, det, I kan godt se, at der er de her afmærkninger derinde og sådan noget, så jeg går så stærkt ud fra, at det er, de her, at det er nogle siluer til, til opbevaring af ensilage. Men nu må vi lige prøve at se, kan vi komme til at, at læse af. Nu begynder jeg godt nok at blive lidt i tvivl. Ja, det burde vi faktisk egentlig kunne læse af på den nemme måde, men nu prøver vi lige at trykke på nogle andre knapper, og så ser vi, om vi kan komme til at, at læse af der. Fordi det, men det er... Det skræmmer mig da sådan set egentlig lige lidt, at jeg ikke kan komme til at sådan, det kan vi prøver lige at læse af bagefter, men det, jeg burde kunne læse af på den, på den nemme måde. Så fik jeg så læset af på den svære måde, og er i gang med at samle græsset op igen, fordi som I kan se, så kan jeg ikke komme til at lave det til ensilage, og det er yderst uheldigt, fordi så står vi faktisk med en masse, græs, vi ikke rigtig kan bruge til noget, og vi har ikke penge til at købe noget, vi kan bruge, altså sådan, så vi kan lave det om til noget, vi kan bruge, fordi så skal vi i hvert fald bruge en høvænder, og... og så en lille, der så præste. Så vi kører simpelthen ned til Uwe. Uwe, han er ikke lige hjemme, så vi går ikke lige ind og snakker med ham. Men, men han sagde, at jeg kunne bare lige kigge forbi, og så smide det her om, så skulle han nok lige give en. Det er selvfølgelig ikke den bedste pris, fordi det bare er, er græs, men, men lidt har jo også sin ret, så, så ja. Så det er simpelthen her, resten af græsset kommer til at komme hen. Så der er ikke rigtig, der bliver ikke rigtig meget mere, vi kan lave i det her, afsnit dernede. Lige, nu ser vi, at jeg selv er græsset der, og så... kommer jeg nok til at køre et par gange, og nu er jeg sådan set egentlig lige færdig med det hele, og jeg kan se, jeg har været op en gang mere, og jeg kommer også til at skulle op med det her,
den her omgang, der er der lige kommer nu. Men det er klart, vi er altså off-cam, fordi jeg synes ikke, I skal se turen, hele turen deroppe en gang til, eller turen deroppe en gang til, og sådan noget. Det har jeg lige set, det jeg læste i dag. Så ja, men det var så den her mark, der er lidt græsister her, men altså, vi har i hvert fald fortaget det mest, og nu kan vi heller ikke bruge det så ret meget, så der er sådan set ikke rigtig meget, eller der er ikke rigtig noget ved at blive ved med at bruge en masse tid på det. Men ja, vi lukker lige låven, det skal man jo huske, og specielt de her tider, hvor man ikke kan have sine ting i fred. Jeg håber dog ikke, der kommer til at ske noget med dyrene, men indtil videre, så er der er blevet pillet ved nogle bremser, og der er blevet startet en traktor op, der kørt lidt, og så er der blevet taget nogle ting, revet en oliepumpe ud, og så blev lige kaldt på mig, om vi ville være med til at så noget i næste gang for herren derhen nu. Og det vil vi selvfølgelig meget gerne, så der skal vi faktisk ud og så noget med vores egen såmaskine, går jeg ud fra, og så får vi lige en lille skilling for det. Og det var bare, hvad hedder det, raps, og det har jeg jo i forvejen i min tank, så det har jeg sagt ja til. Så næste afsnit, der skal vi simpelthen ud og så lidt på en andens mark og lave et maskinstationsarbejde.